Det var da godt nok noget af det arveste pis-musik, jeg nogensinde har hørt. Også selvom det var featuring David Guetta, så var det stadig dårligt. For satan, der er noget lort. Jeg vil hellere have krasset mit hjerte ud med en sølvske, end at høre det pis en gang til. Det bløder lige ud i ørene nu. Hold da godt nok off. Det er det ærligt igen. Raveste lort. Det vil jeg gerne undskylde for. Det er sjældent, vi gør det, Esben. Det har vi gjort en gang før. Det er en kæmpe undskyld. Og det var til de kristne. Det bliver så anden gang. Det er så til jer alle sammen, for I skulle bruge 3,5 minutter. Undskyld, forbundet med hjertet, undskyld. Hvad hed det? Laserlight? Laserlight, Jessie J og David Guetta. Det spiller vi aldrig igen. Tænk sig, at pladeselskabet, der pusher David Guetta, har frækheden at sende mails om, at det er David Guetta og ikke Guetta. For nu er det, der hedder det bare lort. Ja, ej, det var virkelig dårligt. Fuck, et lortenummer. Nå, videre.